velkommen til Din Fritid. I dag er vi taget ud til Fredericia Judo og Jujutsu Klub, hvor vi skal høre lidt om, hvad det egentlig vil sige, når man går til judo. Og ja, jeg er jo faktisk allerede kommet til døren og bliver hils på. Hvad, det var lidt en anderledes måde at hilse på det der. Hvad nej, var det for det? Det er meget, meget traditionelt. Det er den typiske hilsen i judo, den japanske hilsen. Man bukker pænt respektfuldt for hinanden. Det er hele essensen af japansk kampsport. Jo. Det er respekt for modstandere og respekt for hinanden. Det er det også. Okay, og hvordan, hvad var det, du gjorde, siger du? Man holder hænderne på lårene, og så bukker man pænt for hinanden. Okay, så gør jeg det lige for dig også, ikke? Velkommen til. Tak skal du have, tak. Lad os gå ind for at kigge. Lad os gå ind og kigge på det. Og så er vi jo simpelthen inde i lokalet her. Der er fuld fart, kan jeg se. Der er fuld fart. Ja, for søndag. Dem, der sidder her lige foran os nu her, ja. Det er dem, der træner judo. Det er og her og... Det er dem her nede af her, ja. Okay. De er i fuld gang med at træne kast i judo. Judo er jo en kampsport, hvor i modsætning til andre, her har du ikke spark, du har ikke slag med. Det er udelukkende greb, kast og holdegreb, strangulering og så videre. Wow. Hvad er det for en sport? Altså hvis man skal sætte ord på, hvad vil det sige på judo? Hvad handler det om? Jamen det er jo en kampsport. Ja. Men det er jo i høj grad også selvforsvar. Ja. Altså jeg kan ikke sige det mere ikke. Nej. Det er, hvis man skal gå meget dybt ned i det, så er det jiu-jitsu fra Japan. Der er det et udtræk af det. Dr. Nakomo, han lavede en æstetisk sport. Judo betyder jo den blide vej. Så det du ser der, det er den blide måde at afvæbne modstander det på. Det ser ikke særlig blidt ud, faktisk. Man må slå sig ret voldsomt. Nej, det gør man faktisk. Det er meget, meget sjældent, vi har nogen, der kommer til skade i judo. Er det simpelthen fordi, man ved, hvordan man skal lande? Eller du hvordan? Starter basic med at lære faldteknik. Og okay. Det er helt inden du begynder på noget som helst. Der lærer du faldteknik. Du kan se, bum, hun rammer ned og slår fra med armen, slår fra med foden. Og så sker der ikke noget. Du kan se igen dernede. Det er så jiu-jitsu-folkene nede bagved, der har slag med at sparke. Og herover har du aikido-folkene i gang. Okay. Hvordan, er der mange regler i judo? Jeg tænker sådan for eksempel, hvis man er til kamp og sådan. Ja, det er. Er der sådan nogle essentielle regler, man bare skal kunne? Ja, altså, jeg tænker sådan, må man slå? Nej, under ingen omstændigheder. Det er en diskvalifikation okay. I judo lige med det samme at slå. Okay. Der er ikke noget at gøre. Ingen slag og ingen spark i judo. Okay, så det er simpelthen at få folk rundt? Det handler rundt. Om at feje dem, få dem ned at ligge, få holdegreb. Altså man kan score point i judo ved direkte at kaste på ryggen. Det tænker du kan se, de øver nu her. Ja. Så man kan score en yoko, sådan, eller en wasai, eller full ippon. Hvis modstanderen der lander direkte på ryggen, det er et full ippon, så er du vundet i kampen. Så er den ikke længere. Så man vinder, når modstanderen ligger ned? Ikke nødvendigvis, når okay. Han ligger ned, men hvis han falder direkte på ryggen, så vinder du. Så er det ligesom hvis, knockout. Hvis ikke han falder direkte på ryggen, så fortsætter kampen i det, der hedder guldkamp. Det kan vi få dem til at vise. Det ser jo sådan lidt voldsomt ud, når man sådan lige ser ja. Det egentlig. Hvor mange går til det? Altså, er det et stort hold i her? Vi er 120-30 stykker i klubben med alle børnene i alt. Wow. Nå, det er jo så helt, så har jeg regnet rollingerne med, de er helt små. Hvordan bliver det delt ind herude? I alder. I alder? I alder, ja. Hvor mange hold kan man så... Altså, et hold ad gangen her. Ja, til ja. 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 Vi kunne godt bruge to baner, men det har vi desværre ikke plads til endnu. Nej. Skal vi ja. Snakke med et par stykker, hvis der er nogen, der er tid? Det har de da. Det kan du gå bare. Lige foran dig her. Hvor de to sortbæltede trænere, det er Jørgen Tonnesen til højre der, og Jan Jakobsen her. Jeg er simpelthen nødt til lige at spørge i forhold til de bælter der. Ja. Fordi det har alle på. Og det er noget med farver, og det sorte er det bedste. Det er det bedste, og så er den inddelt igen, den drejer. Så bliver det meget teknisk, men det sorte er det bedste, ja. Hvordan stiger man i graderne egentlig? Det gør man jo ved at gå til de prøver, vi kalder gradueringer. Der er et fast pensum, ja. Man skal kunne. Nu se, jeg bærer det her. Ja. Det hedder så anden ky. Det er to under det sort. Der går man op til, der ligger et fast pensum i Danmark, hvad man skal kunne. Ja. Og det træner man sig på, og så får man det, der hedder en uge, det er en makker. Så sidder der to dommere, og der er vores to blandt andet gradueringsdommere, de sort bælte. Det skal man være sort bæltet. Og så går man hele programmet igennem ja. Og viser, hvad man kan. Og hvis de så er tilfredse med det, de ser, jamen så får man bæltet. Okay. Jamen lad os ja. Få fat i et par. Så hører næsten ikke brudt ind. Det
Hej. Hej, Mette. Ja. Du er træner? Ja. Ja, hvor lang tid har du været det? 15-20 år. Wow. Og kæmper du selv, eller hvad siger man? Ja, en gang imellem. Ja, ja. Så, jo. Hvorfor er du træner? Altså, hvad er det? Jeg har jo gået til det i lang tid, og jeg er blevet lært op i det her, så jeg skal jo lære det videre til andre, så jo, det. Hvorfor vælger man at gå til judo? Fordi det er den bedste sport i verden, så simpelt er det. Hvorfor? Det er sjovt, man bruger hele kroppen, hver muskel og det hele, så både ben og arme og ja. Lige meget, som siger. Og jo, det er ja. Fedt. Ja, ja, ja. Det ser også ret vildt ud derude på en eller anden måde. Ja. Men det er meget spændende. Man bliver sådan helt fascineret. Jeg kan næsten ikke så lade være med at kigge ind alligevel, fordi jeg tænker sådan, hold da op. Ja, nu kan du se et typisk eksempel, hvor de træner faldteknikken. Og han lander helt sådan. Han tager kraften af stødet mod gulvet ved at slå hårdt ned i gulvet med armen. Så tager han kraften fra stødet, så han ikke slår sig. Okay. Der igen. Der er jujutsu holdt dernede. Og hvis du går ned, nu ved jeg ikke, hvor tv-manden er, men han kan se de helt små dernede ja. I den anden ende der. Deres faldteknik er også i orden. De har lært det helt. Så det er simpelthen noget af det første, man lærer? Det er det første. Simpelthen faldteknikken. Inden de begynder at lære at kaste af nogen art og får lov at kaste hinanden, der skal faldteknikken være i orden. Ja. Fordi ellers så slår man sig. Går, sådan, hvis man nu vil gå til judo, altså nu kan jeg godt se, der er jo, en pige her. Altså, vi har flere piger, med, vi har flere piger altså, i klubben. Ja. Jo, vi har flere piger. Ja, bestemt. Pigerne er dygtige. Bestemt. Og de kan simpelthen kæmpe lige op med drengene. Jamen, og det er vel også fordi, der er noget, altså, der er noget teknisk i det, ikke? Er det ikke der, at meget godt teknik. Kommer frem? Selvfølgelig. Jo ældre de bliver, så vil drengenes råstyrke simpelthen begynde at få betydning. Men langt, langt op, altså Josefine, der er der, hun kæmper fuldt ud med drengene lige nu. Hun er eddermame og sej, altså. Hun giver den bare gas. Men hvis man nu har lyst til at være. Hun er så også endnu en tidligere dansk mester i jiu-jitsu, så hun er ikke helt ude af den, heller i judo. Ej, okay, så hun kan et par tricks, kan man kan godt se. Ja. Sejt. Hvis man nu har lyst til at være medlem, hvad gør man så? Kommer herud. Kommer du simpelthen bare og siger, ja, at vi gerne vil gå til judo? Det er da den nemmeste måde at gøre det på. Ja, det og så kan judo. Man simpelthen være med, selvom man aldrig har prøvet det før. Selvom man aldrig har prøvet det før, så er det bare ind ad døren, så tager vi et stille og roligt fra starten. Ja, man kan være med lige med det samme. Tirsdag og torsdag, alt efter alder, hvis man er under de der 8 år, så er det rollingerhold. Så er det mandag, tirsdag og onsdag, men altså voksne eller ynglinge og unge. Det er tirsdag og torsdag, når det er judo. Okay. Ja, hvad sådan i forhold til, fordi nu er der jo selvfølgelig det er forskellige alder, de er jo selvfølgelig også alders en del, men hvad i forhold til sådan sammenhold og sådan, altså det sociale, vi også har, gå til? Vi har klubben unge udvalg, som et par stykker her faktisk er med til at styre der, og de, jamen de planlægger, ja, så er de ude og køre go-kart, så er de ditten, så er de datten der. Det eneste, jeg hører fra dig, det eneste, jeg blander mig i, det er, når budgettet for den regning, der skal betales, den kommer. Så kommer jeg ind over, ellers så får de lov at køre det selv, hvad de vil have af social samvær ved siden af. Så det er nemlig ikke kun at slåskamp og træning, det hele. Nej. Det er vigtigt. Nej, men det giver også nogle venskaber, og bestemt. Sådan lidt, når man også ses udenfor måtten. Vi savner et klubhus, absolut. Vi savner et klublokale, hvor de kan hygge sig i ved siden af. Det, ja. Det savner vi rigtig meget. Men de mødes på forskellige vis til forskellige ting ved siden af klubben, for at holde det der, så det ikke kun er judo og træning. Ja. Ja. Jamen, tusind tak. Velkommen. Tak. Nu skal vi lige lave en rigtigt. Og så siger vi selvfølgelig også tak for kampen. Det er det nemlig rigtigt. Ja, det er også sådan tak for. Ja. Sådan. Godt. Jamen, respekt, tak. Respekt. Ja, tak. Det var så det fra Fredericia Judohold. Hvis du har en forening, du godt kunne tænke dig at vise frem, så send os en mail på tv@danmarkc.tv. Vi glæder os til at høre fra dig. Vi ses.